Halløj, halløj, halløj. Jeg er lige i gang med at få det til at fungere her på min computer. Der går lige et par sekunder her. Og vi har den klar nu, tror jeg. Yes. Det var, at vi skal prøve at se, om jeg kan finde ud af at zoome en lille smule ind, måske. Det gik vist meget godt der, tror jeg. Lad os lige kigge på skærmen. Ja, hvis den gider. Åh jo, den kom der. Super, super. Godt. Så kan jeg godt fjerne taburetten her. Nå, kender du det? Du har nogle bånd liggende i forskellige slags størrelser og så videre og så videre. Nu er der godt nok lige ryddet meget op i det her, men før det, der lå de jo bare hulter til bulter. Så gjorde jeg så det smarte, at jeg fik det lagt ned i den her pose. Og så har jeg bare lagt oveni, oveni, oveni. Som I nok kan se, så var der ikke meget smart i det. Og så har jeg fået lagt lidt ekstra oveni, så det kan vi også lige få fjernet her. Men se her. Jeg har fået lavet sådan nogle fine nogle her. Og nu skal vi se, om vi kan få det hele samlet. Sådan der. Fordi så er det lige til at putte det ned i posen her igen. Tror jeg. Lucy? Lucy, kom her. Men i hvert fald, måden var, at vi skulle have det liggende sådan her hernede i. Der var også lige en løs snor her. Vi putter bare lige den der ned i. Sådan der, sådan der. Så ser det nogenlunde pænt ud, ikke? Og så plejer jeg bare lige at lægge dem her ovenpå. Åh, vi glemte den her på Tim Holtz dag. Sådan der. Og den her skal vi også lige have ned i. Som I kan se, der er mange forskellige slags ned i. Den her bruger jeg tit, så den lægger jeg bare lige øverst. Og så dem her. Og før det, der lå de jo bare hulter til bulter. Men, som sagt, man kan få en ordning på det. Man kan bruge alverdens packaging, det hedder så emballage. Hvor det er, man kan sno det rundt om. Her der kan man så klippe det ud, hvis det er det, man har lyst til. Her kan man vikle det rundt om, og her kan man skære den lidt mindre ned, kan jeg se. Sådan der. Og her. Her der var et gavehalløj fra 3 Scoops. Der er små, der er store, der er toiletrulle, der bare er blevet klippet op. Og ellers er det min køkkenrulle. Det kan jeg ikke rigtig huske. Jeg tror faktisk, det er min køkkenrulle, den her, der er blevet klippet op. Ja, det ser meget rigtigt ud. Men så kan man så klippe i mindre, mindre, mindre. Men lad os gøre det, at vi tager for eksempel en toiletrulle. Læggende lige her over bagved. Og ja. Hvis man kan få fat på den. Sådan der. Næsten. Sådan. Ganske almindeligt tørt lidt på det her. Ja, det her det er lige til kaffepausen. Kan man sidde og lave jo. Så klipper du den bare op. Og så folder du den ud. Og så sige, at vi synes lige, den er lige en tand for bred. Så klipper vi den bare op. Og så tager vi et bånd, lad os sige, bare det her, vi har liggende her. Det var meget smart. Jeg prøver tape på, kan jeg se. Med klister. Og så kan man lægge det på her. Så stramt du selv vil have det. Du kan lægge det længere nedad, så det får en fin façon, så du rigtig kan se, hvad det er, det kan. Eller man kan bare nøjes med at bare vikle det oven på hinanden. Sådan her. Det er jo helt op til en selv. Der var lige et stykke mere, det tager vi lige ovenpå her. Sådan her. Jeg ved ikke lige, hvorfor der var to stykker. Det er også lige meget. Sådan her. Og så har jeg lige fået en sød lille taske.
skruse. Så kan vi da bare lige lægge det ned i her. Jeg har fået sådan en aflang en her. Og den er fra Tina. Tina Rasmussen, som er en af mine engle. Så kan vi lægge den dernede i. Og så kan vi for eksempel tage noget af det andet bånd her. Det var Mansa. Lad os bare lægge den på den samme her. Fordi så har vi det jo samlet. Det er jo smadret smart. Jeg tror også, vi lægger det lidt ud, så vi også kan se, at hvordan det ser ud, når det er blevet strukket ud også. Og der ikke er så meget inde i. Men det var det også bare for at vise, hvordan man kunne gøre tingene jo. Vi klipper bare lidt den her, det gør ikke noget. Sådan der. Og så kan man putte det ned i sin pose her, til hvis man skal til en scrap-aften. Eller man bare gerne vil have orden på sine ting, eller man bare gerne vil have det stående på sit skrivebord, ligesom jeg har med min pose her. Og den tager jeg så også med mig, når det er, jeg tager nogle steder. Ja, vi kan også prøve at lave lidt med den her. Det er det her famøse scene binding, som det så fint hedder. Det er det der, man kan farve. Jeg tror, det er nemmere at bare gøre sådan her. Det er det, som alle scrapper bruger lige i øjeblikket, fordi at det er jo smart, så kan man få det lige nøjagtigt i den farve, man gerne vil have sit bånd. Men jeg synes stadig, at det har sin charme stadig at have nogle af de her farvede her. Sådan der. Vi klipper lige ned under sådan her. Bruit og klipper her. Sådan der. Man kan gøre det, at man tager en lille elastikskæb og se her, jeg har sådan nogle smarte nogen her. Sådan nogle fine nogen her, som jeg har købt i Netto. Til en 20. Og der er 660 stykker i. Så hvis vi lige lægger det her pænt, sådan her. Så kan vi lige tage en farve mere på her. Sådan der. Så tager vi en sort. Plastik. Så lægger man den bare henover. Så lægger den heller ikke op til bulter nede i din pose. Sådan der. Og den her gør ikke noget, den er lidt delt, fordi der var to stykker i jo. Så tager vi den hvide på. Eller gennemsigtig, eller hvad farve den nu er. Transparent. Sådan der. Så. Ja. Ikke dårligt. Skulle vi så lige prøve en også på den her. Og nu er vi i gang, så kan jeg lige så godt gøre dem helt færdige, dem her. Fordi så tænker jeg, så kan en af mine engle få dem her. Sådan der. Så tror jeg, jeg tager den ene fra, fordi så har jeg selv også lidt her. Så lægger vi lige den her pænt. Det gør ikke noget, man har det lidt pænt også. Sådan der. Så det nemmeste der er bare at dreje mere rundt. Og så må vi se, hvad der ellers kan blive af præmier. Men nu giver jeg i hvert fald dem her. Jeg har simpelthen så mange bånd, så jeg når ikke at bruge det i det her liv her i hvert fald. Så man kan lige så godt dele ud af det, man har. Det vil jeg i hvert fald gerne. Så putter vi lige også lige den her på. Uit. Sådan der. Ta-ta-da. Jeg tror lige, jeg kører min stol over et øjeblik. Jeg kan godt lige mærke på mig selv og min ryg her, at jeg kunne sgu ikke rigtig stå op i så lang tid her. Det var lige stolen helt op. Sådan der. Så sidder jeg her. Får lige rykket hele her. Det var ikke så godt. Jeg skubber til min kaffe her. Jamen skål i kaffe her. Kan vi lige skubbe her? Jeg vil lave noget fint her. Men så gemmer jeg den her til mig selv. Og så finder jeg en anden pose, vi kan proppe det ned i til
til en af mine søde, hvad hedder det, engle. Så har jeg sådan noget sjovt bånd her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det mærker som sådan noget plastikagtigt noget. Det er vildt fedt at røre ved faktisk. Og meget hårdt, kan I se. Man skal virkelig trykke ned, for at det kan lægge sig. Jeg giver bare lige en lille smule her. Sådan der. Og putter en elastik på her. Næsten med det. Jeg synes, det er blevet rigtig godt med det her arbejdsbord, jeg har her. Det er hvidt og det hele, så det er jo dejligt. Så kan man rigtig se tingene her. Nå, så har jeg sådan noget bånd her. Lad os prøve også at proppe noget af det på. Det kan vi putte på herovre. Så tager vi lige lidt af det her på. Det er blot. Jeg tænker, det er nok det, som man bruger allermest af. Det er sådan nogle hvidt og blåt og lyserødt. Er det ikke der? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg vil lige hen over den der. Så den ikke bliver mere blød op. Sådan der. Og vi klipper her. Må vi se, om vi kan putte et elastik på her. Holde der. Vi må lige se. Hvis vi løber den nedad, så tror jeg godt. Åh, se det her. Så kan jeg lige se min kog her, at jeg også har noget krødt med i det her. Så det passer meget godt. Så kan vi lige gøre sådan her. Og så kan jeg lige tage mit logo på bagefter. Mit logo, det er ikke noget helt vildt, det er bare pelscrap. Sådan der. Og vi klipper lige der. Det passer da fint, at der lige kan være fire på her. Fire pæne. Nogle af dem sidder lidt dumt, de her elastikker her. Sådan der. Og så kan man lave et lille tag på, man kan så... Man kan hænge dem op, hvis man har lyst til det. Sådan der. Hvad skal vi så finde på herover? Åh ja. Det var det grå her. Det kan vi lige væk. Jo, så har vi noget af det her. Skal I se her? Det her flotte bånd her. Se lige her. Og hvordan er jeg kommet i besiddelse af alle de her ting her? Ja. Yeah. Når jeg har set folk, de har solgt nogle af deres hobbyting. Jeg skal lige sætte den lidt skråt her. Så har jeg købt det til nogle billige penge. Og der er der nogen, der stopper med at lave scrap for eksempel. Eller stopper med at lave kort, eller ja, hvad de nu ellers har lavet, eller smykker, eller whatsoever. Der er også en, der har syet, som jeg også har købt en masse af. På det tidspunkt havde jeg ikke selv en symaskine, så tænkte jeg, ej piger, det var da godt nok dumt, at jeg gjorde det. Så jeg solgte det meste af det. Nu har min far så givet mig den der symaskine der. Og nu tænker jeg bare, ej, hvorfor solgte jeg lige alle de her fede ting, jeg havde? Og der kommer lige en motorcykel, kan jeg nok høre. Mit vindue er lige ude til en stor vej hernede. Og motorcyklen kan godt lide at gasse op, fordi det er lige sådan... En slags smøje-agtigt. Og det kan bilerne også gøre. Nå. Men i hvert fald så gik jeg af med det der. Og så kunne jeg da godt ærge mig rigtig meget. Fordi nu har jeg jo fået den her symaskine. Og jeg laver junk journals og alt muligt andet. Hvor jeg syr lidt. Så kunne det da være fedt, hvis jeg så også lige havde noget alt det andet. Men sådan skulle det ikke være. Og ærgerligt for mig. Nå, jeg har noget sort snor liggende her. Eller hvad det hedder. Det hedder bånd. Det tror jeg slet ikke er her. Det bliver sådan lidt forskellige ting der på her. Det er da lidt fedt. Og I kan ellers tro, at jeg har savnet at filme.
Jeg har lige haft nogle ting op ad vingen, op i mit hoved. Hvad det er, det venter jeg med at fortælle om. Til jeg er selv 100%. Der sidder noget klister her, så det fjerner jeg lige her. Men der er en masse, der spiller ind lige i øjeblikket. Og så har jeg fået nogle tilbud fra nogen, som jeg har måttet sige nej til. Og det har været lidt hårdt alligevel. Men sådan er det. Hvem det er, og hvad det er om, og så videre, det er lige meget. Sådan der. Der kommer masser af glipper på mit bord. Skal vi tage en mere, der er anderledes end de andre? Ved du hvad, så tager vi sådan en her. Det ligner sådan noget lidt madsnoragtigt, bare meget ro. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5 forskellige slags, og derover har vi 4 forskellige slags. Eller 4 forskellige farver. Så. Men i hvert fald så har jeg savnet meget at filme. Og jeg går også tilbage til at lave små film igen. Sådan nogle, ligesom dem her, sådan nogle hyggefilm, hvis man kan sige det sådan. Og der er to. Sådan der. Så I kan godt forvente at se meget mere til mig nu. Igen. Jeg er frisk, og jeg er på banen. Jeg er kampklar. Og min mand kommer ikke hjem hver dag mere. Han kommer kun hjem i weekenderne nu. Så det er jo godt. Så har jeg fået også nogle to fine her. Det er jo selvfølgelig ikke godt, at han ikke kommer hjem med det. Det var jo dejligt. Men vi er tilbage i den gamle trummelrum, hvor det var, vi var vant til, at han kun var hjemme i weekenderne. Så det giver også lige noget mere frihed til mig, så det er jo godt nok. Det er jo fint nok. Men jeg savner min mand selvfølgelig. Nå, tilbage til det her. Dem har jeg fået lavet nu. Og så vil jeg finde frem til nogle flere lækkerier, som mine engle kan få. Så hvis du skal være en engel, så skal du snart skynde dig at sende, fordi det er jo på lørdag, tror jeg nok, at det er den første. Er det ikke det? Jeg må lige kigge her. Jo, du sender på lørdag, der er den første, og så går vi over til næste måned. Så det skal være pendulfart, hurtigt. Men det kan det jo ikke, fordi det er jo allerede i morgen. Det er jo den 31. når I ser den her film, men når jeg sidder og laver den, så er det ikke den 31. Jeg har lavet den på forhånd. Og det er jo det, der er dejligt med, at jeg kan begynde at lave film igen dejligt på forhånd, så det er fint nok. Det er dejligt. Men jeg vil til at slutte af nu. Og så vil jeg da bare sige, have en dejlig dag. Og til jer, der sidder derude og er engle, se her, det er en af jeres gaver. Jeg tror, jeg laver en lille gave til jer alle tre, som har givet en gave. Og det er der faktisk også blevet lavet en film om. Så gå ind og kig på min YouTube-kanal. Men vi ses derude. Hej hej! Skal de op på skærmen? Hej hej!